Okay, hvad er kærlighed? Det er et meget stort spørgsmål. Kærlighed er en varm følelse. Man kan ikke stave til kærlighed uden ærlighed. Når man gerne vil have en person rundt om sig. Der er mange former for kærlighed. Mellem mand og kvinde, mellem mor og barn, mellem venner. Nogle føler jo enormt stor kærlighed til dyr også. Så er der kærlighed til din hund. Det er faktisk en meget stærk kærlighed. Det kan jo være kærlighed til ens mand, ens kæreste. Det kan være kærlighed til ens børn. Der er kærlighed til din mor. Og til den, som man godt kan lide på en anden måde, end den måde, man godt kan lide sin mor. Det kan være kærlighed til andre mennesker. Så er der kærlighed til ens venner. Den er også vigtig. Så kærlighed, det er jo et vidt begreb. De negative sider af kærlighed er uærlighed. Når den går i stykker. Det er jo meget negativt. Det er, når man bliver såret, og man bliver ked af det meget. Når man ikke får det tilbage. Ja, eller hvis det ikke er gengældt. Hvis den, du elsker, ikke lige pludselig ikke ved dig mere. Det går ondt. For en af parterne vil der højst sandsynligt være sådan, at alt er håbløst. Ikke? Tabt det hele på gulvet. Det er slemt. Man ved, at man er forelsket, når man har sådan en helt bestemt følelse i maven, og man bare har det virkelig godt sammen med personen. Jeg tror ikke, man er i tvivl. Nej, slet ikke. Nej. Det hele handler om den anden person, man er forelsket i. Man vil gøre alt for den person. Sommerfugle i maven. Man bliver glad, og man bliver smilende. Man er forelsket, når man går og tænker på en hele tiden. En vis person. Det kan stadigvæk forekomme selv i min alder. Man kan godt sådan finde på at rødme, altså det er sådan helt agtigt. Stadigvæk, selv efter en, man har holdt af i rigtig, rigtig mange år, stadigvæk kan se den der unge fyr, man engang faldt for. Så når man er forelsket, så er man jo i den syvende himmel, men når det så er over, så føler man en anden slags kærlighed, og det må være så at elske en anden. At elske en, det er vel at elske på trods af de fejl, vi alle sammen har. For det har vi jo. Jeg ved ikke, om I kan se det på os, men vi er begge to solister, ikke? Altså vi er vores oprindelige ægtefælle i begge tilfælde er død. Og vi har lært hinanden at kende, har en god balance til hinanden, og det er meget værdifuldt. Og vi har jo mange års erfaring, men det er altså hver især med et andet menneske. Så nu prøver vi at få det til at hænge sammen, tror jeg.